Hvad så allesammen? Og velkommen til mit fantastiske... Kalle! Det bliver vildt dejligt. Lad os så begynde. Vi har bare et lille problem, og det er... Vores bagvægt er gået i stykker. Så vi bliver nødt til at... lave gram om til deciliter, og det ved min mor heldigvis, hvordan man gør. Lad os så begynde. Er I klar? Vi skal starte med at lave mørdej, og det gør vi nu. Der bor en bager på Nørregade. Han bærer kringler og julekager. Han bærer store, han bærer små. Han bærer nogle med sukker på. Og i hans vindue er sukkersager og hestegrise og peberkager. Og har du penge, så kan du få. Men har du ingen, så kan du gå i halvanden time. Så skal vi lave cremen til cremen. Og jeg tænker så, hvad skal man bruge som ingredienser til at lave cremen? Ingredienserne kommer her. Nej, du skal stoppe. Du skal ikke bruge det. Du skal pisse i pisse. Det er godt, hvor det står. Blanden. Vaniljesukker. Blanden. Vaniljesukker. Og pisse det godt sammen med en lille mælk. Det putter du ned i grunden. Gud nej, det ser det kors på en anden måde. Så skal det åbenbart være rundt. Bland vaniljesukker. Sukker. Men der er det jo næsten en mel i ovnen. Og det skal op i en skål, det kan ikke være, der er noget. Der bor en bager på Nørregade. Han bærer kringler og julekager. Han bærer store, han bærer små. Han bærer nogle med sukker på. Og i hans vindue er sukkersager og hestegrise og peberkager. Og har du penge, så kan du altså, vi har de der, hvor det hedder, linseformer. Så kan du... Vi bruger muffinsform, for vi har de der linseform. Og der kan være 4 og der kan være 12 i en. Det mener jeg, at jeg lige skal vaske mine hænder. Kan vi nu 12-14? 12-14. Er du klar? Ja. Min mor siger, at dejen er blevet sådan lidt. Hvad var det, du kaldte det? Den er fuld. Vi har ældet den for meget. Og hvis der er noget, mig og min mor vil vide om mørdej, så er det, at den ikke ældes særlig meget. Og vores ældes lidt for meget. Men det var faktisk, at du prøvede det også. Ja, jeg har næsten lavet den helt selv, faktisk. Ja. Længere ud i hjørnet. Ja. Ja, helt ned til kanten. Ja. Det er lige nogen meget der. Der. Mm. Tør den rundt. Yes. Min mor, hun har også lavet en. Wow. Stop en gang. De skal nok være oppe af kanten. Oppe af kanten? Jeg er ikke helt med.
Det vil fylde den ikke ud, hvis det, det ikke, den ikke er oppe af kanten. Prøv lige stoppe en gang. Den skal være lidt oppe af kanten. Og nu forstår jeg. Nu forstår jeg. Ja, nej, det er faktisk perfekt. Nej, for jeg kan ikke være sådan noget fyld i. Det er nummer større end den her. Du. Så er de færdige. Nu skal der creme i. Kan jeg godt komme med mig? Jo. Du må bare ikke løbe over dejen. Nej, det må man ikke. Og nu skal de så have 12-14 minutter i ovnen. Jeg vender tilbage, når jeg skal taste-teste. Nu har du fået cirka 10 minutter kvarter ind i køleren. Ja, ja. Ja, nu ser det da bedre ud. Mm-hmm. Test-test. Jeg skal se, den skal se. Er det et lille lovligt meget lyd? Ja. Er det ikke? Ja. Det vil jeg huske ikke. Test-test. Hvad smager den? Den smager ikke godt. Jo, det er bare. Man skal have en rigtig bund. Efter den der dej har været i ovnen, så smager den ikke så meget. Men hvad siger du? Men cremen den er. Hvor mange linser får den ud? 10? Fra 1 til 10, hvor mange linser får den så? 7,5. Okay. Ja, den får en meget god farve. Den er også bare lidt sprød. Mhm. Den smager faktisk rigtig godt. Jamen, synes du ikke, at der er en... Jeg synes... Der smager ikke så meget. Hvor mange linser giver du den fra 1 til 10? Mm. Jeg giver den 10, fordi jeg synes, det er mega flot den første gang, vi har haft. Vi har ikke haft den rigtige opskrift. Vi har haft den helt forkert form. Okay. Så 10 og 10. Jeg holder stadig fast i 7,5. Mm-hmm. Tusind tak, fordi I har lyst til at se med. Husk at like og subscribe, hvis I har lyst. Og så ses vi bare igen i min næste video. Jeg tror, at min næste video bliver den her Halloween-en, den jeg træffede. Hej.